Hej og rigtig velkommen til din klaverjant, Vicky Starot. Den her måned, januar måned, der er det min intention at trække et kort for hver ugedag i den her måned. Så fire kort per stjernetegn, som, hvor hver kort fortæller, hvordan din uge den bliver. Så det bliver spændende. Det er i hvert fald helt nyt for mig at gøre tarot på den her måde. Og så må vi jo se, om jeg kan hitte ud af det. Tur. Og jeg har trukket de fire kort til krebsen. Det første kort, det er The Chariot. The Chariot handler om, at du skal træffe et valg i den første uge. Og det er ligesom den mørke side og den lyse side. Så der er ligesom en konflikt, hvor du er nødt til at vælge et parti. Du står egentlig rimelig målrettet på din trone, og du ved udmærket godt, hvilken retning du skal. Men der er nogle forstyrrelser herude, som der alligevel gør, at du er i tvivl, om du er på den rigtige vej. Men det her kort, det symboliserer altså, at du er på den rigtige vej. Du skal bare lære at stole på dig selv. Du har fået et sæt vinger, som er tegn på, at universet altså stoler på dig. Og så er der alt det her glimmer. Alle stjernerne i baggrunden. Og det handler også om, at universet hjælper dig altså med at tage den her beslutning. Så selvom at du føler, at det hele det er sådan lidt rocky lige nu, og du er i tvivl om du er på den rette vej, så ved, at det er du. Og så det, den første uge kan måske godt føles lidt som om, at der er et par bump på vejen, men det skal du nok komme over, fordi når vi kommer til uge 2, der har du fået 6 stave, og i min verden, der er det, for at kunne få en stav, så er du nødt til at plante noget. Og for at en plante kan vokse, så er du nødt til at give den vand og kærlighed. 6 stokke handler for mit vedkommende om at bygge et forsvar. Så du, jeg vil ikke sige, at du er bange for, men du er nok mere forsigtig med, hvem kommer ind bag det her skjold. Hvem får lov til at komme ind i dit hjem? Hvem får lov til at komme ind i dit hjerte? Hvad hedder det? Og man har, altså, der er den her døråbning, så det kan være nogle nye bekendtskaber, du har lært at kende, som du er lidt i tvivl om, hvor du skal placere henne. Men det kommer der klarhed over, og der er ikke noget galt i at passe på sig selv en gang imellem, og det er bare det eneste, du gør lige nu. Uge 3 er Knight of Swords, og det er prinsen på den hvide hest, om så, der er fuld fart frem. Og han rider simpelthen så hurtigt, så støv, det blæser op, og han er virkelig selvsikker, han har det her svær i hånden. Så uge 3 kommer til at gå rigtig stærkt for krebsen. Der kommer til at foregå en hel masse, og du vil måske have lidt svært ved at følge med psykisk eller fysisk. Den hvide prins, eller prinsen, den hvide prins, prinsen på den hvide hest kan altså også være symbol på kærlighed, der er på vej ind i dit liv. Og der er små sommerfugle omkring, og sommerfugle handler for mig om, at universet ligesom har et lille spil, finger med i spillet. Så ved, at du er på rette vej, og jeg kunne forestille mig, at tredje uge, der er du med al sandsynlighed på vej til koncert eller ud og hygge dig med venner, fordi der er fuld knald på. Uge 4
Det er 9 stave eller stokke. Det bliver sådan lidt mere en observant periode for dig, eller uge for dig. Han sidder og kigger på den her rosenbus, som ligesom snor sig om det her, den her stok. Så der kommer ikke til at ske de helt store udsving i fjerde uge. Det bliver meget mere at observere, hvad sker der herude, og måske også lige mærke efter, hvordan har jeg det herinde? Er der lidt meget tankemylder, så er det også ligesom her, du får puttet de her ting i skuffen. Fordi der er sgu lidt mørkt på øverste etage. Så de her negative tanker, du end måtte have, fokuser lidt på de lyse ting. Altså, der er så mange positive ting i det her, i det her billede. Men der foregår altså rigtig meget heroppe. Så bare acceptere, at sådan er det nogle gange. Og så er jeg sikker på, at det nok skal blive en rigtig dejlig måned for dig. Jeg håber, du fandt det interessant at følge med. Det var i hvert fald helt nyt for mig. Og jeg bliver jo bedre og bedre til de her videodagbøger. Det er ikke noget, jeg nogensinde har gjort før. Smid mig en mail eller en kommentar, hvis du har nogle indsigelser. Det kunne jo være, at jeg kunne blive klogere. Og ellers så er der ikke andet at sige enjoy. Rigtig god dag.